Goddag og velkommen til Davis Golf. Det vi vil snakke om i dag, det er, hvordan jeg starter køllen væk fra bolden af. Det der er godt her, når jeg starter, det er, at jeg vil gerne prøve at fremprovokere, at køllehoved, hænder og overkrop bevæger sig nogenlunde i samme tempo. Og at det køllehoved, jeg starter med nede i bunden her, det ikke åbner eller lukker sig. Det ser lidt sådan her ud. Den øvelse kan I selv lave derhjemme. Det vil sige, når I står her klar, det I så kan gøre, det er, at I kan dreje over til højre, og i det I går med køllen, så skal tingene helst gerne stå uændret. Det vi ikke vil have, vi vil ikke have en kølle, der bevæger sig væk, så det vil sige, når jeg går med herover, så er jeg kommet lidt i krise på den konto. Den anden er her, det er, at jeg har en kølle, der går væk, i det jeg drejer over, så er køllen også stukket af. Så jeg vil meget gerne prøve at tage min opstilling med over til højre. Så det vil sige, tage min opstilling med over til højre, uden der sker alt for meget i kølehoved, hænder og skuldre. Så jeg får roteret over til højre, går en lille smule med den, og så står tingene uændret. Det er sådan en meget god måde at se det på.